Velkommen til TV2 Bornholm. I aften vil vi sætte fokus på sælerne i Østersøen. For 10 år siden var der kun en håndfuld sæler omkring øen, men nu er der ca. 500 af de fredede havdyr. På grund af sælerne fangede fiskerne på Bornholm i 2013 kun 38% af deres fiskekvote. Og mens Claus Stenmanns fiskekvote for 3 år siden var 3,5 millioner værd, kan han i dag kun sælge den for 700. Sælerne er fredet, men miljøministeren kan give dispensation til at skyde sælerne, hvis de skader fritidsinteresser. Det er Ida Auken dog ikke umiddelbart villig til at gøre. Hun udtaler sig til TV2 Bornholm. Nu må vi lige se, hvor mange fisk sælerne tager i forhold til, hvor mange fisk fiskerne tager. Hun siger også, at fiskerne nok er den største trussel mod fiskebestanden. Så lad os lade være med at starte en ny hadekampagne, og lad os tage det stille og roligt og kigge på sagen sammen. Vores reporter er taget ud til en lokal og har stillet nogle spørgsmål om sælerne i Østersøen. Altså, jeg synes jo selvfølgelig, at de har ret til at være der, ligesom alle andre dyr, og det er jo, de lever her jo, men når de så æder alle fiskene og sådan noget, så er det ikke så godt. Så de spiser jo alle fiskene, og det gør jo så, at der ikke er lige så mange fisk at fiske, og det gør jo, at fiskeriet ikke bliver godt. Altså, det er jo dårligt på den måde, at de spiser fiskene, men de er jo ikke decideret dårlige for miljøet. De er jo, altså, ikke i sig selv, men det de gør lidt. Nej, de er jo ikke skadedyr, men de gør jo skade på miljøet ved at spise fiskene, men de er jo ikke, nej, jeg vil ikke sammenligne dem med rotter og sådan noget. Overhovedet ikke. På Grønland er det jo ikke fredet, så man kan sige, det gør jo ikke noget dårligt. Men man skal måske så bare sætte kvoter på, sådan så at de ikke uddør så hurtigt. Jeg tror, der er mange, der vil bare sige, okay, så dræber vi alle sælerne. Altså, jeg tror, at man vil sådan sætte lidt mere fokus på, at man skal huske at bevare fiskene, og ligesom sætte lidt mere fokus på sælen, og at det rent faktisk er et skadedyr, eller ikke et skadedyr, men sådan, at det rent faktisk er et rovdyr. Det var alt herfra. På gensyn og fortsat god aften.